Mine damer og herrer, velkommen tilbage til endnu en episode af Corona af Premier League. Episode 12 har vi i dag, og som I kan se på skærmen her, så har vi også i dag en kamp mod Leeds United. Selvfølgelig fortsætter bare, hvor vi slap sidst. Og det jeg tænker at gøre her, det er faktisk lige at gå ind og kigge på vores kalender, eller faktisk for at se, hvad vi har af kampe. Fordi vi har en masse her. Det er i december, det er det hårde juleprogram, hvor vi altså både har Leeds, Everton, vi har Wolves. Vi har så også åbenbart lige hurtigt en cheeky Everton i pokalen. Og så har vi Aston Villa og Brighton, så det vil sige, hvad er det i alt? Er det 6 kampe, vi har i alt? Ja, 6 kampe, vi har i alt her på 3 ugers tid, så en lille smule pakket. Faktisk ikke så slemt igen. Ikke noget, vi ikke kan klare i hvert fald. Jeg tænker egentlig også bare, at vi vil egentlig bare skal få spillet de her 3 kampe i den episode her. Vi vælger lige, hvilke vi skal simulere, sådan det ser vi lige på, som tiden skrider frem, men ja, lad os da egentlig bare lige starte med den her kamp mod Leeds. Og vi starter med her den holdopstilling, som I kan se på skærmen her. Mendy på kassen, Walker, Rykker, AC Spinazzola i forsvaret med Goretzka, Kanté, Havertz og Strat på midtbanen. Og op foran har vi Werner og Lukaku, og det er præcis som det plejer at være. Faktisk en stærkeste holdopstilling, vi overhovedet kan stille. Og det ved jeg godt er måske lidt risky, fordi vi er som sagt i juleprogrammet nu. Det kommer til at blive mange kampe efter hinanden. Så vi skal også forsøge at spare så meget, som vi kan. Men altså, jeg tænker, nu har vi alle spillere, nu er de friske. Så hvorfor ikke bare, ja, altså hvad hedder det, få spillet med det stærkere, nu vi kan. Og hvis det så er nødvendigt senere, så må vi selvfølgelig rotere. Men så længe vi kan spille med holdet her, hvorfor så ikke bare gøre det sådan? Jeg tænker, vi simulerer den her kamp i hvert fald mod Leeds først og fremmest. Ej, hvor er det smukt. Hvor er det smukt. Antonio Rüdiger gør det til 1-0 her på en lille hjørnespejs kombination, vi laver lækkert. Det er ikke så godt det der. Uddeling af Leeds. Daniel James. På deres første afslutning. Ja, det er skidt. Heller bliver det for et tal her. 7-2 i skud. 7-2 i skud. Det er som det plejer at være. Det var præcis i den sidste episode, hvor jeg sagde, at jeg simulerede. Og det var sådan, at vi havde 40 milliarder chancer, vi bare ikke scorede på. Det er præcis det samme her. Så ja, det er lidt træls, men vi fortsætter. Jeg har spillet godt en times tid, og det ligner ikke, at vi ligner ikke, at holde på vej til at score i hvert fald. Lad os sige det sådan, så det er ikke lige så fantastisk igen. Jeg tænker, vi skal lave et par udskiftninger, eller alle tre for den sags skyld. Er det ikke bare, at vi smider en Mount ind, i stedet for en Hazard? Vi smider en Pulisic ind, i stedet for Werner, I guess. Og så smider vi Kovacic ind i stedet for Goretzka. Vi er nødt til at prøve et andet her. Og en god mulighed. Ja tak. Lige bagefter. Jeg har vitterligt lige lavet udskiftningerne. Okay, det er jo så great. Nu bliver udskiftningen rent faktisk lavet. De udskiftninger er jo lavet med tanken bag, at det skulle være lidt offensive udskiftninger. Det er så ikke så smart. Nu kan Leeds bare løbe igennem og lige være udlignet lige bagefter. Please. Oh my god. Well, 2-1. Lukaku gør det i hvert fald til 2-1 her. Super lækkert. Vi skal altså virkelig bare lige holde på den her føring nu. Okay, please hold på den her føring her, boys. Det er det sidste angreb Leeds får nu. 2 minutter lagt til. Godt vundet. Fortsæt. Vind bolden. Oh my god, here we go. Oh, men de thank fucking god. Griber den. Og vi vinder 2-1. Thank god, det er holdt hårdt, også fordi det kan godt være, at vi havde mange chancer, vi skulle have skåret på, men Leeds havde et og med mig også nogle store muligheder der, som sagtens kunne have givet mål, i hvert fald sådan, hvad man lige kunne se sådan, ved at simulere det her selvfølgelig. Så ja, vi var ikke, jeg synes ikke, vi var uheldige med at få en sejr i hvert fald. Lad os sige det sådan, men vi tager det. 3 point, det er det vigtigste. We move. Og well, vi har med det samme faktisk kun 3 dage efter allerede en kamp igen den her gang mod Everton, og jeg tænker faktisk, at vi ligeledes her simulerer den her kamp, fordi vi har dem også bagefter i koppen, og det er vist i kvartfinalen, mener jeg, og den vil jeg egentlig gerne helst spille, så vi rent faktisk skal gå efter at vinde turneringen, så ja, jeg tænker, lad os sætte en holdopstilling her, og lad os rotere en lille bitte smule rundt i hvert fald, så meget som vi nu lige kan. Vi kunne gøre sådan her, så Ulle kunne komme ind, Mount kunne komme ind og få lidt spilletid. Pulisic, som Lukaku er lidt træt, han kunne altid komme ind senere i hvert fald. Og lad os lige smide en Ziyech på bænken også her måske. Yeah, fuck it. Why not? Hvis vi gør sådan her, så hedder holdopstillingen altså Mendy på kassen. Vi har James, Rüdiger, Silva og Spinazzola nede i forsvaret. Saul og Kanté på den defensive midtbane. Hazard, Mount på de to offensive. Werner og Pulisic op foran den gang. Vi prøver noget lidt nyt. Vi ser, hvordan det går. Ej, det er smukt det der. Hvor er det godt spillet, Mason Mount, mine damer og herrer. Money Maze, big up.
gør det til 1-0 til os. Det var et flot mål, det der faktisk. Her er Bjørn til her, 1-0 til os. Der er ikke nogen grund til at lave en udskiftning. Jeg synes egentlig, det går sådan okay. Ikke store chancer, men vi fortsætter bare. Ej, hvor er det lækkert. Hvor er det lækkert, det der Pulisic. Gør det til 2-0. Det var flot lader så ud. Han kan også noget i FIFA i det mindste. Hey, let's go. Pulisic gør det 2-0. Let's go. Og well, der er lige godt over 20 minutter tilbage i kampen her. Og jeg tænker bare, vi skal have lavet nogle udskiftninger. Lad os få smidt en Kyle Walker. Vi skulle nok have taget, og ved du hvad, vi skulle have taget Alonso med på bænken, så vi kunne smide op på venstre bakken. Men oh well, hvis jeg så Kyle Walker i stedet for at spille Sola, der er ved at være lidt træt, så kører vi en Hakim Ziyech ind i stedet for Hazard. Og så tænker jeg, at vi kører AC ind i stedet for Thiago Silva. Og så spiller vi før dig her, det gør der også 2-0 vinder vi her. Clean sheet under købe på hjemmebane også, mens vi simulerer. Wow, ja, der kan ske det hele. Der kan ske det hele. Vi fik reddet de tre udskiftninger også. Vi fik roteret rundt alle vores reserver, lige over Alonso i hvert fald, alle vores sådan, typiske reservespillere. Jeg fik spillet nu af den der kamp, der virkelig bare super, super lækkert at se. Så det er altså en streg, der ved noget af det der. Og vi kan se City her, de smider point. De fik kun en uafgjort før, så nu gør vi med hele 5 point ned til dem. Okay, nu bliver det spændende. Og med det så har vi kampen mod Wolves her, som er den næste, vi skal ind og spille. Og ja, den her gang skal vi rent faktisk spille kampen. Vi kan se, at holdopstillingen er her. Og jeg tror egentlig ikke, der er nogen grund til, at jeg kan ikke se nogen grund til, eller nogen årsag til, at jeg skulle ændre på noget som helst her overhovedet faktisk. Jeg kunne måske godt lige lave den her med at få en Alonso ind, i stedet for så han kan blive skiftet ind, i stedet for Spinazzola, hvis det nu endelig er. Ellers så er jeg egentlig sådan rimelig tilfreds med, at vi har at skyde med på bænken der, eller ikke med på bænken. Det jeg mener med, at det er, at jeg er mere tilfreds med holdopstillingen. Altså, vi har det stærkeste hold inde overhovedet muligt. Så ja, forhåbentlig er det nok. I hvert fald for en god undskyld, så har vi Mendy på kassen. Walker hurtigt går af, siger Spinazzola ned i forsvaret. Goretzka, Kanté på de to defensive midtbanepladser. Havertz og Hazard på de to offensive. Og så har vi Werner og Lukaku oppe foran som altid. Vi spiller kampen, som sagt, mod Wolves på legendarisk. Let's go! Det kan godt trække det der Trincao. Det kan godt blive farligt det her. Men de skal ud og have fat i den der, og det får han også. Så kan vi køre et kontra her måske. Lukaku. Hvem har vi derovre? Vi har Hazard. 1-1 mod keeperen. Der skal være Basse, og det er der også. Men sandt, mine damer og herrer. Inden Hazard. Ja tak. Gør det til 1-0. Lækker kasse. Også utroligt får så meget plads egentlig. Men ja, det skal der også være med nogle gange. Vi udnytter den i hvert fald til perfektion her. Et hurtigt kontra lagt videre her. Hazard helt fri der. Tager et enkelt træk og hakker den bare op i krogen, lige som det skal være. Godt lavet af Werner. Ja, hvorfor ikke bare køre lige på her? Timo Werner tæt på, gør det til 2-0. Sikke en redning af Wolves-keeperen. Jeg ved ikke engang, hvem det er. Det er ikke Jose Sa i hvert fald, men hvem end det er, så er i hvert fald vanvittigt. Det var godt taget. Godt lavet af Lukaku. Afslutningen udefra. Hvorfor ikke igen en utrolig stærk hånd fra keeperen, det der? Haller bliver det ført til her. 1-0 er vi som sagt foran fuldt fortjent. Og vi har egentlig haft muligheden for at gøre det til 2-0 også. Men ja, jeg tænker egentlig, der er noget behov for, at vi laver nogle udskiftning her i halvlejen. Så lad os egentlig bare fortsætte. Havertz her. Tag trækket ud. Werner er helt fri på midten der, der skal vi have meget, meget med ud af den der. Åh, det er godt spillet. Oh my god, hvor er det heldigt. Den ligger helt, helt skævt den der. Det var en gylden mulighed for Wolves til at udligne ud af ingenting. Godt spillet det her. Timo Werner, så skal det være 2-0. No fucking way, der ikke står 2-0 der. Oh well. Det giver os i hvert fald lige en anledning til at lave et par eller tre udskiftninger her. Hold nu kæft, hvor skal kampen bare lukkes der. Anyways, vi kører Alonso i stedet for Spinazzola. For Spinazzola sparer lidt. Han har ikke særlig høj stamina generelt, hvilket faktisk er lidt irriterende. Vi ser hans udholdenhed her. Det er åbenbart på 81. What? Okay, jeg troede, det var sådan 60'erne, siden han altid bliver sådan mega let træt. Altså, det er faktisk insane, hvor hurtigt let han bliver træt, sammen med andre spillere. Men oh well. Anyways, så kører vi, tænker en Kovacic i stedet for Goretzka. Og vi kan køre en... Nej, ikke en Mount. Vi kører en Pulisic ind i stedet for... Lad os tage i stedet for... Lukaku.
Pulisic her. Første aktion. Lægger den ind til Timo Werner. Og den her gang igen. Oh my days. Timo Werner skulle score sådan 3 mål den her kamp. Men over. Jeg har en spark efterfølgende. Kovacic. Ja, hvorfor ikke? Hvorfor ikke Kovacic? Ja, okay. Det var da et forsøg værd. Og det er godt lavet. Oh my god, det var en god mulighed, det der til Wolves. Ud af ingenting igen. Fuck, hvor er det vigtigt, men de han kommer ned til den der. Oh my god. Den der. Skal man lige ud og bokse der? Det ved jeg ikke, om han skal. Wolves, de udligner til aller sidst. Oh my god. Det har vi set før, det her. Alt for mange gange. Alt for mange gange. Først og fremmest. Det er hjørnespark, de får unødvendigt. At jeg så går ud med Mandy, ja, jeg ved ikke, jeg tror egentlig på den, da den ligger der. Jeg tror sådan set på den. Den måde, han kommer ud på, at han så, jeg ved ikke, hvorfor han ligger sådan ned, Mandy. Jeg ved ikke, hvorfor han ligger sådan ned, hvor det er sgu meget akrobatisk lavet Connor Cody, men ja, det der, det er bare dumt. Oj, sidste mulighed nu. Sidste mulighed her. Hazard får den her. Havertz! Havertz! Oh my fucking god. Apropos Spurs-kampen her i forgårs. Det her, det var... Okay, ikke så vildt, ikke så vildt. Men nu tænker jeg bare på vilde kampe, eller vilde afslutninger på kampe. Havertz til aller sidst. Får vi spillet igen. Jeg ved ikke, hvor lang tid der spillet, fordi der står på den der fucking Jimenez har fået gult kort. Så jeg tænker, vi prøver bare at spille den igennem. Havertz får den her perfekt aflevering af Hazard. Jeg tror lige trækket bliver for dårligt, men det gør også, at keeperen bliver lukket ud. Og så skal Havertz bare banke den ind, og det gør han også. Det er god afslutning af Havertz. Sætter den ind. Vi gør det simpelthen til 2-0. Fuldstændig vanvittig afslutning på den her kamp her. Og spørgsmålet er, der bliver også bare fløjtet af lige bagefter. Oh my god. Boys and girls. Vi tager det. Vi tager det. Det var ikke det, jeg havde regnet med for sådan 30 sekunder siden. At vi ville gå ud og lige pludselig vinde den her kamp, og jeg tænkte, fuck it, nu udligner lige til sidst, det er så typisk, det er typisk også at smide sådan nogle dumme føringer væk. Og så scorer vi bare lige bagefter, på næsten på kickoff. Igen, det er fuldt fortjent, det er fuldt fortjent ved den her kamp her. Wolves havde næsten ikke noget som helst i hele kampen, altså at de går op og får nærmest for et point her, det synes jeg er fuldstændig latterligt i sig selv. Men heldigvis, så havde Havertz andre planer, afgørelse kampen, 2-1 til os. Kom nu, mand. Og med det så har vi den næste kamp, som er mod Everton i Carabao Cup kvartfinalen, som vi kan se, det var det, jeg nævnte tidligere. Også 22. december er det. Kvartfinalerne, okay, vi kan se Southampton har simpelthen slået Spurs ud. Okay, West Ham slår sig ud på straffesparks konkurrence. Og så har Liverpool, jeg troede lige først, der stod, at Brighton vandt på straffesparks. Det var Liverpool vandt efter straffesparks konkurrence mod Brighton. Så det vil sige, de hold, der er videre nu, det er Southampton, det er West Ham, det er Liverpool. Det er de tre hold, der er med i hvad hedder det, semifinalen. Jeg sagde West Ham, Southampton, West Ham og Liverpool. Og så er der os eller Everton. Vi skal ud og spille kampen nu. Ja, som sagt, jeg kommer til at spille den her kamp. Vi simulerer den første mod Everton, men jeg vil gerne spille den her kamp, fordi det er Carabao-koppen, og det er trods alt bare, det er trofæ. Altså, at the end of the day, så er det bare Carabao-koppen, så det er ikke så vigtigt igen. Men jeg vil egentlig bare gerne alligevel se, om vi kan gå ud og vinde den her turnering, fordi why the fuck not? Og vores holdopstilling, den ser meget, meget interessant ud. Den er spækket med reserver og lidt sjov valg generelt, hvis jeg selv skal sige det. Vi kører altså først og fremmest selvfølgelig keeper på kassen, så har vi Reece James ude på højre bakken, vi kører Thiago Silva og Rüdiger ned i forsvaret, Alonso ude på venstre bakken, så kører vi simpelthen Kovacic og Saul på de to defensive midtbanepladser. Jeg ved godt, det er risky. Det er simpelthen bare for at give noget spilletid til dem begge to og spare Goretzka og Kanté. Fordi why not? Sheik får lov til at starte for en gang, fordi jeg tror, han er den spiller, der klart har spillet mindst for os, sammen med Alonso, sådan er vores, hvad kan man sige, altså udover alle de der unge spillere, man har ligget som aldrig bruger anyways. Havertz er sammen med Sheik på den offensive midtbane. Werner Lukaku, de er der selvfølgelig som altid oppe foran. God start af Everton. Det er simpelthen Cavalier, der tager et skud fra, men Kepa, han er heldigvis på pladsdrejen. Reece James skal ud og lukke ned her. For at gøre det første omgang, der er ikke offside på Calvert-Lewin, så man egentlig prøver på at trække den. Ja, det er fornemt. Det er fornemt, det der godt indlæg. Calvert-Lewin, han er god på hovedstød. Det ser vi også her, vi får en heldigvis blokeret sendt ud til hjørnespark. Puha, første hjørnespark i kampen til os. Den her ligger vi ind. Thiago Silva kommer ikke helt op til den der. Hakim Ziyech samler op udefra.
afslutningen udefra. Kim Ziyech. Oh my days, den går ind. No fucking way. Oh my god. Jeg sad så lige bare tænkt. Ziyech, fuck it. Vi ved, han kan sparke ned derudefra. Jeg elsker bare at gå ud til Emerson fans. Sæt jer på den, man. Sæt jer på den. Fuck, jeg elsker det der. Jeg fik med det samme på det tjek. Nej. Jeg tænkte, jeg får den der tjek. Fuck it, det er Ziyech. Lad os hakke til den. Oh my god, den sidder godt. Fuck, et drømmemål, det der det er. Den der curve, der er på bolden, det er... Nej, det er et godt mål. Udpæst, det der er et fucking legendarisk mål. Også fordi jeg tænkte med det samme, da Ziyech fik bolden. Jeg tænkte på det der mål, jeg scorede mod Sheffield United i sidste års karriere. Som også var insane, eller var det sidste år eller forrige, jeg kan ikke lige huske, men... Som også var insane med Ziyech, som også var langt ud fra. Han gør det sgu igen, den gode gamle. Måske jeg burde bruge ham noget oftere, hvis det er det her, han kan. Okay, der blev vi godt nok lige fuldstændig sat. Okay, de scorede lige på kickoff. På den mest... Okay, jeg har lige siddet og været så hyped, og jeg tror måske, jeg blev lidt for... Jeg tror, jeg skal blive, måske blive lidt for ivrig der. Jeg presser op med begge spillere, og Cavalier skal lave den nemmeste vending nogensinde. Ja, det der, det var faktisk... Sorry to say, det var pisse elendigt, lader mig. Oj, han er helt fri Lukaku, hvis vi kunne bare spille ham ordentligt. Fuck, genau. Så er sådan, der bliver ført til halvleg her. Nej, han giver dem lige en sidste chance, dommeren. Oh no, det er ikke godt. Det er ikke... Hallo? Ref? Okay. Det er... I'm sorry to say, det er bare bullshit. Altså, det er straight up bullshit. Vi har lige spillet 2 minutter. Bro, der har spillet 2 minutter, han er på mindre banen. Fløjt af. Selv der. Der er spillet 3 minutter der. Der er spillet 3 minutter. Bro. For sig. Og Kipper, der bare lægger sådan noget. My god. Ja, det er bare FIFA, når det er bedst. FIFA, når det er bedst. Ja, tak. Oh well, der bliver fra dig. Selvfølgelig, for han er lige bagefter dig. Du kunne ikke lige have gjort det sådan 20 sekunder før, hvor du rent faktisk skulle gøre det. Nej, du skulle gøre det lige, når vi ikke bolden er bagefter, de har skudt sig. Sådan 2-1. Let's go. Jeg har slet ikke tiltet overhovedet. Nej, absolut ikke. Well, det er ikke fordi, det er super ufortjent. Everton er foran. Jeg synes, de er domineret klart. Og jeg tror, en stor del har med at gøre, at vi spiller med 2 defensive midtbane. Eller vi spiller med 2, well, kind of box-to-box midtbanespillere, eller kald det, hvad du vil. På de 2 defensive, sådan skal det ikke være. Jeg har ikke engang Kante på bænken. Det er sådan lidt, det fortrøder jeg lidt nu. Jeg tror bare, vi smider Goretzkaen i stedet for Saul, I guess. Og ja, yeah, hvad fanden kan vi ellers gøre her? Altså, jeg har legit ingen anelse. Skulle vi ikke bare prøve at smide en Kyle Walker ind os, få lidt mere pace ud på højre bakken, og så må vi... Så, nej, ved du hvad, vi kan også gøre sådan her, og så beholde Reece James, og så må vi altså lige se, hvad vi gør med den sidste udskiftning lidt senere hen i kampen. Godt lavet. Kai Havertz her. God plads, så skal der bare løbes. Tager lige... det er heldigt. Det er heldigt, det der ligger den ind til Lukaku! Der skal stå 2-2. Oh my days, man. Der skal stå 2-2 der for satan. Det er godt spillet. Come on, Kovacic. Lægger den ind her. Lukaku, der skal stå 2-2. Tak, jeg troede lige, at han fuckede sin afslutning op. Vi er næste 2-2 her. Okay, let's go. Godt spillet det her. Hakim Ziyech igen. Højre skår i den her gang. Oh my god, Ziyech. Nah, bro. Ziyech OP as fuck. Og igen, dengang det er vel. Men igen går han bare ud til Everton fans. What do you want, fam? What do you want? Og han falder helt. Jesus, jeg troede, han faldt ned. Der stod spiller bagved. Jesus, selv jeg fik et fucking shot, dude. Fuck, det er godt lavet, det der. Godt lavet, Lukaku lægger den ind til Ziyech. Jeg tænker, højskotten derfra, det er Ziyech. Det fungerer nok ikke. Well, Ziyech siger, shut the fuck up, Kraus. Jeg har styr på det her. Gør det til 3-2, hans andet mål i den her kamp her. Det, bro, det er ham ene og alene, der afgør det her. Let's go. Ej, hvorfor smider jeg bolden væk der? Oh god, please ikke det her. Please. Thiago Silva, hold på bolden her. Stille og roligt, køligt. Lægger den ud her, Reece James. Og så skal den vel bare ud over. Og så er der fløjtet af. Ja tak. Puha, vi gør det. Vi vinder 3-2 her. Sikke en fucking kamp, det der det var. Vi scorer først, vi kommer foran 1-0 på et bangermål. Af Ziyech, fuldstændig banger mål. Jeg skal lige se, hvad hedder det mål igen faktisk.
Bangemål, hvor har vi den hen? Vi har den her. Hjørnsbakket Sirk, der samler den op. Ligger den lige hurtigt af her, og hakker den op i krydset. Okay, og bagefter så kommer vi bagud på et dumt mål, fordi jeg bare rusher frem mit forsvar, og så får de et mål også, efter at tiden i første halvleg faktisk er gået, tillægstiden. Og så i anden halvleg laver vi det sygeste comeback, vi vender tilbage, Lukaku scorer, og Hakim Ziyech afgør det igen. Det var insane, det var en fed kamp, måske ikke helt så fortjent, jeg synes egentlig Everton gjorde det godt, de pressede os i bund hele kampen igennem. At vi kommer afsted her, slipper afsted herfra med en sejr. Ja, vi er i hvert fald ikke uheldige, lad os sige det sådan. Men hey, vi er altså i semifinalen i Carabao Cup'en. Anyways, det næste, vi står for, det er Aston Villa. Og jeg tænker faktisk, vi holder episoden her. Normalt så tænker jeg sådan, at jeg vil prøve at gå op til det der med sådan tre kampe spillet, tre kampe simuleret per episode. Men jeg synes egentlig, det passer sådan rimelig fint med to kampe spillet, to kampe simuleret, i stedet for det meget mere passende. Jeg synes, det er et fint antal i hvert fald. Så ja, vi kom igennem fire kampe. Vi fik en sejr 2-1 mod Leeds ved at simulere. Vi fik en 2-0 sejr mod Everton ved at simulere. Så får vi en meget, meget, meget svær 2-1 sejr mod Wolves, også hvor vi lige afgør det hele til sidst. Også den her mod Everton, vi er bagud 2-1, ender med at vinde 3-2. Også så meget, meget tætte kampe i løbet af hele den her episode her faktisk. Men ja, så vi kan se, at vi har nogle spændende kampe i næste episode, der venter os. Vi har Aston Villa, vi har Brighton, vi har Liverpool, og så har vi altså West Ham United. De fire næste kampe, som vi står for i næste episode. Det bliver spændende, og så kommer også det her januarprogram, hvor vi også bare skal møde City, vi skal møde Spurs. Ja, det bliver ret interessant, og så efter det kommer februar med Champions League mod ingen andre end Barcelona. Vi vandt vores gruppe, og vi har trukket Barcelona. Are you fucking kidding me? Are you actually fucking kidding me, dude? Okay, det skal nok blive spændende. Ja, yeah. Anyways, boys and girls, det var altså det for den her video her. Så ja, yeah, episode 12, Conference Premier League. Let's go. Easy done. Jeg håber, at I nyder at se med. Hvis I har, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned. Og det var et højt klap der, Jesus Christ. Ja, yeah. Sorry boys. Anyways, som jeg sagde, glem ikke lige at gå ned. Og smid like på video, hvis I nød den. Subscribe, se mere. Og vi ses.